Jeg tager jo egentlig et udgangspunkt i, at meget af det her handler omkring rummelighed. Det handler omkring, at omgivelserne skal kunne rumme og se kompetencer i det enkelte individ. Men det drejer sig også rigtig meget om, at individet skal gøres mere kompetent til at rumme sine omgivelser og til at indgå i omgivelserne, fordi det er det, der gør, at vi bliver bedre til at interagere i fællesskaber med andre mennesker. Det andet punkt, og det er jo min vinkel, er jo meget en træningsbaseret vinkel, der er individorienteret. Det handler for mig rigtig meget om at designe forløb, træningsforløb, aktiviteter, der har med kognitive og fysiske ting at gøre, hvor at der er mulighed for, at alle individer kan deltage, uanset hvilken funktionsnedsættelse man måtte have. Og det er let i mit perspektiv at gøre. Det drejer sig om at ændre ens tilgang og ens kultur lidt til, hvordan det er, vi griber tingene an, netop at kigge på individer som nogen med ressourcer og tænke, at vi alle sammen ikke behøver at være ens, men hvordan det er, at vi spiller hinanden gode. Jeg arbejder altid med to begreber. Det ene det er et uviljebegreb, og det andet er et uvidenhedsbegreb. Og jeg opfatter nemlig ikke, at der er uvilje. Og det er jo det vigtigste, vi kan komme af med, fordi uvidenhed eller viden, det kan vi arbejde med, og folk kan altid blive vidende og gøre tingene anderledes og på en anden måde. Så uvidenhed og viden, det kan vi arbejde med. Uvilje, det kan vi ikke arbejde med. Og det synes jeg er helt specielt i det her. Der er så meget vilje til at finde vejen.